Hej og velkommen til Hobby Motor. I dag skal vi lege lidt med den her Husqvarna R213C. Meget populær havetraktor, plæne klipper. Men jeg vil gerne lige vise jer et trick i dag, som kan hjælpe jer ret hurtigt og ret meget, når man kommer lidt ud i fremtiden. Den her maskine, den er forholdsvis ny. Den er 1,5 år gammel, men den har kun kørt én sæson. Og det drejer sig om trækhjulen, den er baghjulstrukken, den her. Og det her trick, det er ikke kun Husqvarna havetraktorer, det drejer sig om. Det er alle havetraktorer, og det drejer sig om trækhjulene. Løv med hjulene, dem her op foran, de er ikke så interessante her. Nogle har en bøsning, nogle har kuglelejer, og det skal man selvfølgelig servicere. Men trækhjulene, de er sjældne, de bliver nævnt. Og det er jo en stålaksel, der kommer inden fra gearkassen og går ud i en stålfæld. Og over tid, så ruster de altså sammen, som i rigtig meget sammen. Så hvis man fra starten kan få det smurt op sådan jævnligt en gang hver eller hver andet år, jamen så den dag, man skal have fælgen af for at skifte et dæk, så har man lige pludselig ikke nogen problemer, for det ryger bare lige af. Nu er den her maskine rimelig ny, så jeg tænkte, at vi lige sammen kunne prøve at tage sådan et hjul af og få det smurt op, sådan at vi slipper for fremtidige rustproblemer. Jeg har lige hævet maskinen bare lige en centimeter fra jorden, sådan at hjulet går frit. Og så skal vi lige have fundet et sted, hvor I står godt og kan se noget. Det første jeg gør, at jeg tager lige navkapselen af her. Og på den her maskine, og I kan se, den har faktisk fået noget tidligere. Det er jo dejligt. Der sidder sådan en klips her. Sådan. Af med den. Og så kommer vores hjul faktisk af. Da-da! Super nemt, når det er smurt op. Nu skal I se, jeg skal lige have hjulet til at stå stille herovre bagved. Så tager jeg simpelthen bare en klud. Og så tørrer jeg alt det gamle smøremiddel af. Og sidder sådan en afstandsbøsning her. Den kan vi også godt lige tage. Bare få det tørret sådan nogenlunde af. Hvis det er rusten her, så endelig sørg for at få det slebet af. Jeg skal lige finde noget smøremiddel, vi lige kan komme på her. Hvad bruger jeg i dag til det her? Jeg bruger noget ganske almindeligt kobberfedt. Man kan også bruge almindelig fedt, hvis man gør det her årligt. Så kan man bare bruge almindelig fedt, men kobberfedt, det har bare en tendens til at holde lidt længere. Så nogen siger, hvorfor jeg plejer at bruge aluminiumsfedt, hvorfor bruger jeg det? Jamen, vi har jo ikke rigtig noget aluminium her, så kobberfedt er fuldt ud lovligt at bruge her. Det er det nu også på aluminium, det sker der vist ikke det helt store ved. Men jeg smører bare et tyndt lag på, der skal faktisk ikke så meget på. Og man behøver egentlig heller ikke at smøre det på undersiden her, for skal jeg lige vise jer et trick. Sætter lige vores afstandsbøsning på igen. Og så ruller vi lige vores hjul ind igen og sætter det på. Der. Skal I lige huske, der sidder jo... hvor sidder den henne? Herinde i. Jeg håber, kameraet kan fange det. Jeg håber, I kan se derinde. Der sidder noten. Nogle gange er noten løs. Nogle gange sidder den i fælgen. Andre gange kan den tages ud, og andre gange kan den ikke. Og det er lidt forskelligt fra maskine til maskine. Men hvorom alting er, vi sætter den her på igen. Og vi... Kom så du. Ja, løs los. Jeg drejer den lige her sådan. Indtil jeg kan mærke, at noten går i indgreb der. Sådan. Så kører jeg lige med dækket her frem og tilbage med hjulet. Simpelthen bare lige for at få fordelt det her fedt. Og ved I hvad? Det er det, der skal til. Så skal vi sådan set bare lige have sat vores klips på igen. Den kommer her. Der sad faktisk også her, den bliver så siddende på fælgen. Der sidder lige en ring her. Den skal man lige huske også. Kan vi gøre det med fingrene? Det kunne vi næsten. Så gør vi lige resten med skruetrækkeren.
Sådan. Så sidder den her der igen. Og så bare lige for at være sikker på, at der ikke går noget rust i det her. Fordi det er blank jern, det her. Sort jern hedder det vist. Det er ikke galvaniseret eller noget. Og så sætter vi bare den her på igen. Sådan. Så er vores hjul, altså det her, det gror ikke først de første 2-3 år. Det gør det ikke. Det holder helt sikkert. Så har I en nyere maskine eller en ældre maskine, hvor I kan få hjulet af, jamen så er det her helt sikkert en smart ting at gøre. Hvis som sagt, hvis der er rust på akselen, jamen så en stålbørste. Få det og lidt sandpapir, lidt fint smærvelæret, et eller andet. Få det af, og så få det givet noget, enten noget kobberfedt, eller aluminiumsfedt, eller almindelig fedt. Og så bare sætte fælgen på igen. Det var, hvad jeg havde med i dag. Hvis I har nogle tips, trips, blablabla, skal vi prøve at tale ordentligt. Det er 1. januar i dag, så det kan godt være lidt svært. Hvis I har nogle tips og tricks til at vedligeholde jeres havetraktor, jamen endelig, smid dem ned i kommentarfeltet, så andre de kan lære af det. Indtil vi finder noget andet at skrue i, som sædvanligt, så må I have det rigtig godt. Hej.